Skal jeg finde mad til i aften, mand? Ja, måske jeg bruger noget i byen. Vi ved det virkelig. Men er det John? Hej Brian. Hej. Er I dernede nu? Okay, jamen vi kommer. Ja, okay, hej. Jamen vi smutter ned til Brian, mand. Nice. Så lad os gå. Men hvem er nu Brian er egentlig? Brian, det er en af mine venner, mand. Han har en masse damer derude, mand, så vi kører bare. Nice. Helvede støtter. Ja, snørper. Na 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 na